Ja, det tror jeg, det er. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige Dronning Margrethe en dybt følt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os til fremtiden. Tak fordi I gjorde dem umage og meget mere til. Vær dronning og vær konge er et led i en mere end tusindårig kæde. Når den ene træder tilbage, står den næste klar. Og den kronprins, der nu bliver vores regent, er en konge, vi kender, en konge, vi holder af, og en konge, vi stoler på. I det, vi hilser Danmarks nye statsoverhoved, og ønsker lykke for hans liv og gerning, og dermed for Danmark, skal jeg efter dansk statsskik tre gange udråbe. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. For Hans Majestæt Kongen. Hurra! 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 Majestæt, Dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Som få formåede at gå i et med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge
er i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra den, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med vidsheden om, at jeg ikke står alene. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Okay.